den var ikke brændt. Du skal bare lære at være taknemmelig. I det mindste så lavede jeg mad, imens du var ude i hvad? 4 timer. I det mindste har jeg lavet mad til dig. Tak nemlig ikke andet. Ej, Isila, hun er stadig lort. Angel! Ej, prøv at høre her! Du kan au, au! Wow, mit hår ser stort ud. Oh, det føler jeg altid at gøre i alle mine videoer. Uff. Nå, okay, hej alle sammen og velkommen til den her video. Hey. Hey. Det er mig, kan I huske mig? Det var jeg, som var vildt dårligt til at uploade videoer på YouTube. Jeg ved godt, jeg ikke har uploadet det lang tid, og undskyld, jeg mener det, undskyld, okay? Men venner, det her bliver en vlog, og jeg håber, du er glad for at se den her video lige nu. Jeg håber, du smiler lige nu. Okay, hvad er det, jeg prøver på? Undskyld, lad mig tro. Jeg skal ikke tro, jeg er sjov, undskyld, okay? Jeg har ikke taget billede på endnu. Jeg skal faktisk ud og købe noget sushi her lige om lidt. Min bror og Nana er herhjemme, de sover sammen. Og jeg ved ikke rigtigt, om de er slået op endnu. Kan I huske de der to seneste vlogs, jeg lavede lige før den her video, tror jeg? Ja, der slog de op i videoerne, og jeg filmede det hele, hvis du kan se det. Hvis du gerne vil se nogen slå op, se videoerne, okay? Jeg mener det. Okay, Nana. Okay. Er der ikke kunne slå op sammen? Slået op sammen? Hvad ja. Er I slået op, eller hvad kalder det for? Vi er slået op. Vi er ikke sammen. Hvad laver du her? Jeg bor her, og er sjov. Ej, I lige vundet op, er I ikke det? Hvad er det? Må vi gerne høre fra dig, om I er slået op? Vi er bare venner, jo. Jeg har aldrig forstået det der spil. Hvad er det der? Hvad er det der? Det tror jeg, det kan tage, eller hvad? Hvad? Du ved, kan du gå ud og hente mad, når vi kan sulte? Vi skal have sushi. Vi skal have sushi. Har I set min nye jakke? Er den ikke flot? Oh. Er det en egen jakke? Ja. Den er fra Reigns. Ej, jeg har haft den og skoleopgave. Er Reigns? Mhm. Nej. Jeg har mærket. Spurgt. Smart. Jeg har mig ikke op på. Kan jeg lige have Spotify? iPod? Det hedder jeg ikke. Jeg synes faktisk, at du er taknemmelig. Du er virkelig taknemmelig. Jeg stod og lavede mad til dig, og så var du bare sådan... Hvorfor du kun lavede en ind? Ja, det var brændt. Det var det værste. Den var ikke brændt. Du skal bare lære at være taknemmelig. I det mindste så lavede jeg mad, imens du var ude i hvad? 4 timer. Har den været på grind eller noget? Den har ikke været på grind, den har været på pande, men i det mindste har jeg lavet mad til dig. Det smagte af grillmad. Grillmad er også godt. Det var helt brændt sort. Du var taknemmelig ikke andet. Vi kan ikke tage rundt til pisse, eller hvad? Nej. Men kommer nu. Som I kan se her. Jeg har så sådan en regnjakke på, og så de her sorte basic bukser, og så en orange t-shirt. Og faktisk skal jeg også have en orange. Fordi I ved godt, jeg elsker godt min tøjstil, så det der med det skal matche, det gør jeg meget op i os. Det er ikke rigtigt, fordi det er den samme farve, det her, men... Ej, okay, det er det engang, den matcher ikke. Men i hvert fald, nu så skal jeg over... Jeg har fjernet det. Hey. Ej, hvad er det der for noget? Ærligt, hvad er det der? Okay! Det er første gang, Nanna, hun ser mig køre den her bil. Han har hoppet min kæreste i den halvandet her. What's up? Ja, yeah, what's poppin' up? Hvis den var engelsk. Oh. Din kanal. Ah, din engelsk! Guys, today I wanna drive to the sushi shop and we will buy some food. This is Nana, by the way. Do you remember her? She's the b- from my last video. Yes. I wanna turn on the car. I'm about to turn on the car. I'm turning it on. Listen to this sound. Oh. Okay, venner, lige nu så skal vi over til benzintanken og fylde noget benzin op til den her bil, fordi den er ved at løbe tør. Ej, jeg kører som et dyr lige nu. Okay. Sina, koncentrer dig. Okay, guys. Jeg står lige midt ude på vejen, faktisk. Det er lidt akavet at filme derude, så jeg henter lige maden, så kommer jeg tilbage igen, okay? Jeg har kun smagt én slags sushi før, sådan. Ej, det her lys, det gør bare ikke noget godt for mig. Vi har lige hentet vores sushi. Jeg tror, vi har bestilt alt for meget. Det er okay. Vi spiser det hele roligt. Hvordan har du sådan der, kan du godt lide sushi? Nej, jeg spiser bare sushi, fordi jeg ikke kan lide det. Ja, hvad synes du om det sådan der? Krem, Sina. Vi skal lige gå hjem og spise, og så skal lige gå mig klar efter, fordi jeg skal til fest i aften. Så siger jeg ikke. Keep watching. Vi ses. Ej,
Okay, I could. Okay. Vi har sushi. Vi har sushi. Okay. Ej, hvor du grim. På sin hoved. Han er på bordet, alt muligt, jeg ved ikke hvad. Du er så grim. Au. Okay, venner, jeg skal lige skifte tøj. Overvej lige, så tror jeg byen med underbukser sådan her. Jeg gider bare ikke have den her t-shirt på, fordi den ordentligt slasket. Okay, jeg skal lige skifte. Og så skal jeg lige lave mit ansigt. Jeg skal lige putte noget creme i ansigt eller et eller andet. Jeg føler mig ordentligt slidt. Hvad laver I? Nej, I gør ej. Ad, I har sex. Vi har tøj på. Nå, okay, vi ses. Bonnero. Jeg har sådan en regnjakke på, den er ret mums. Og så har jeg så sådan en sort trøje under og halskæde op. Og så skal jeg tage de her sko på her. Vi ses efter. Det er Instagram lige. Okay, er det YouTube, der blokker den her, eller hvad? Okay! Eller har du sige det? Er det der? Du skal ikke til dem. I så det, venner. Jeg ser skidt ud. Nej, du gør. Det er sidste gang, I ser Tinko Dingo. Har jeg det? Ja, det har jeg. Har du det? Ja. Men det var lidt svært, fordi man er meget sådan træt, og så skal munden strækkes. Men hvad sagde jeg? Signe, jeg er den, som der har gjort mindst i det her rum. Nej, du har gjort mere, end jeg har. Nej, det har jeg 100%. Først og fremmest, sjovt. Okay. 3, 2, 1. Jeg ser godt ud, okay, men sådan her, lad være med. Prøv, Signe, du kan ikke bare stå og sige, jeg ser grim ud! Ej, prøv at høre her! Du kan, au, au, au! Spure! Nå, vi tror, kan jo godt lide det. Ja, vi... Jeg har den her, men den her brugt mange gange. Så lige selfie med mig. Ej, Issy, laver hun stadig lort? Ej, Issy, jeg skal skideskyde dig lige, jeg mener det. Ej, han lugtede også bare lort herinde, jeg mener det. Angel! Okay! Se skoene, okay! Boom, boom! Du ser ordentligt dejligt ud, Angel. Jeg var så slidt, Signe. Vi har lavet TikTok. Switch, switch. Hvorfor kan man altid høre mig bare gå? Det er mig, Angel, vi har lavet, ikke? Vi lavede sådan en der switch, switch inden for vores TikTok-profil, hvor der jeg skulle tage hendes kjole på, og jeg kunne ikke passe den. Det er ikke stripperstrømper. Det er fordi, jeg ikke havde andre nylonstrømper. Lige nu så sidder vi inde i toget, og vi er der om 4 stop. Vi lavede en tatovering, min mor ved det ikke. Nå jo, man kan få gratis tatoveringer derinde, fik vi at vide, så altså jeg skal ikke have nogen tatoveringer derinde, for det tør jeg ikke. Det er mærkeligt, der kommer en tatovør inden til festen. Ja, det var aflyst, og tror, okay, du var aflyst mums, sidste rejse, okay. Så stod jeg bare... Jeg ser ordentligt klar. Hvad fuck mener du? Undskyld, jeg ikke vloggede, venner. Det var ordentligt slemt. Der var så mange mennesker. Det der sker nu, det er, at klokken er snart 2 om natten. Ej, vi skal hjem, og så skal vi spise nudler, og vi skal hygge. Min kamera, det fokuserer stadig ikke. Åh, okay. Det var så ubehageligt. Sidi, sidi. Åh, hvis I kommer bange. Hvorfor løber vi? Du lugter af menstruation. Ej, jeg kan faktisk godt lugte, når folk har menstruation. Det er så mærkeligt. Nej, det er meget forskelligt. Det lugter sådan fisk, sådan... Nogle piger lugter virkelig klamt. Jeg tror egentlig bare, at vi vil videre her i morgen, fordi jeg skal... Det lugter lort! Ej, okay. Åh, hun blev fået en der. Hvorfor ser min krop så stor? Ej, hvorfor ser min så firkantet ud? Altså sådan noget. Du ligner en orm. Okay, vi ses, venner. Bananhud, I could back come, back come. Godmorgen! Jeg svæver, han er et bananhoved, han bare skrev han bare, du ikke har nogen bryster. Godmorgen allesammen! Spurgt! Ej, I siger... Hvad skal jeg svare? Skriv, send video. Læg en lort på dig. Ja. Så nej. Prøv at se, det er hvide boller. Ja, men jeg kan ikke lide dem, jeg gider bare ikke have dem. Jeg gider bare ikke. Jeg snakker ikke til dig, men... Skal du ikke spise den her bolle, jeg kaster den på dig? Du Det her er det sjovt. Ej, gud. Hej.
Vi skal ind og shoppe, eller hun skal købe nogle underbukser. Det behøver du ikke sige. Ej, jeg plejer aldrig at holde kameraet sådan her. Jeg kan godt spise sushi. Se de her briller, venner. Min næse er helt rød. Run, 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 run. Why don't you say so? Didn't even notice no punches get to roll it. Prøv lige at se, hvor uhyggeligt det her er. Jeg troede, det var en person. Det var ikke en person. Det er sådan en, der tænkes der uden et ansigt. I det mindste på de hår på eller sådan noget der, shit. Jeg skal bare have nogle virkelig basic trusser. Altså sådan. Det er de også fede nok, fordi, sådan, fordi det er bare helt plain sorte. Ja, fordi det kan man jo ikke se, at det er sådan lidt. Oh my god. Ej, Isi, skal du nu se på BH'er igen? Du har nok trusser, Isi, du har købt 10 par. Det er for meget, Isi. Jeg synes, at den her BH, den foretrækker jeg brugen, den er sådan rød. Der er også den her nemlig. Der er også den her. Der var en medarbejder, der kiggede på mig. Okay, venner, det der sker her, det er, at jeg er vildt dårligt opdateret. Vi står inde på strået, vi er på vej over til Dalle Valle. Er der nogen af jer, der kender Dalle Valle? Det er fint nok. Det, okay, men det er sådan der er salat og sådan noget, så ja, får det for nærmest samme pris. Sådan, fordi at Isabella spiser ikke kød, hun tror, hun er mums. Åh, vinden rammer mig, kan du mærke det? Men vi går egentlig bare her, og jeg ved virkelig ikke, hvad jeg skal sige, fordi der er ikke noget, der er ikke så meget at sige. Prøv at se vores ben. Prøv at se, hvordan vi går. Don't be shy, put some more. Det her end vi skal spise, venner. Er det så nu, jeg skal sige om, hvad det er, jeg taget? Ej, det er så meget. Madro, venner, madro. Jeg må ikke snakke med, at jeg spiser. Det er min mor lært mig om. Ej, Chris, hvorfor rydder du ikke op? Se dit værelse. Ej. Rød lige. Ej. Jeg er kædet. Okay. Hej igen, venner. Lige nu så sidder mig og Chris og arbejder. Vi sidder og svarer på e-mails. Nej, vi gør ikke. Er det alle YouTubere siger? Jo. Klokken er 21:24 lige nu, og jeg tror, at jeg skal til at sove lige nu, fordi eller om en halv time skal jeg sove. Jeg skal sove her igen, der er lidt så, du ved det. Nej, det skal jeg. Jeg skal sove sammen med Christine i dag. Nu sover jeg her. Når jeg siger, at jeg skal sove, så sover jeg her. Det forstået. Tak. Bare roligt, jeg sover her ikke. Lad dig være med at lege med lyset, altså. Filmer på Instagram, filmer på TikTok, filmer på Snapchat. 1, 2, 3. Og så håber jeg egentlig bare, at vi ses i næste video. Vi ses, venner. Kamera.